Hvad tænker en socialdemokrat, når en socialdemokrat tænker? Uden at udtale mig skråsikkert om hver enkelt socialdemokrat, så lader det til, at når socialdemokraterne tænker, så tænker de ikke på noget. I de højeste øjeblikke af socialdemokratisk tankegang forestiller man sig et langt bord med højt belagt smørrebrød og eventuelt et par kølige øl. En stille tilfredsstillelse ved at have fundet sin plads i et velbetalt job i pensionskasse eller i en fagforening. En rolig tiltro til, at i morgen vil være ligesom i dag, der var ligesom i går, der vil blive ligesom i overmorgen. Denne standhaftige tro på, at tiden den kan blive ved med at gå uden at gå, lader til at være den ypperste kvalitet ved moderne socialdemokratisk tankegang. På den måde har de i en overført forstand overtaget det, som var de konservatives ypperste egenskab i gamle dage. Ideen om, at samfundet kunne opretholdes uden for tiden. Stedet forblev det samme. Ændringer var det onde. Folk stod op, gik på arbejde, handlede ind og sov. Nu om dage er disse tre kvaliteter blevet ophøjet til den højeste dyd af det socialdemokratiske partiapparat. Gør din pligt, kræv din ret. Din pligt til at arbejde, din ret til at handle ind. Efter det, så kan du gå hjem og sove. Du kan have upromiskuøs sex, hvis du ikke larmer og forstyrrer dine naboer. I morgen bliver ligesom i dag, der var ligesom i går. Det er ikke kun et sammenbrud af socialdemokratisk evne til at tænke, så meget som det er et sammenbrud af evnen til at tænke i det hele taget, at socialdemokraterne overtager de konservatives fuldstændig latterlige mangel på vision for fremtiden, er jo et udtryk for, at de konservative har mistet enhver form for vision overhovedet. Partiet, der engang gik ind for at kunne moderere det kapitalistiske samfund, at kunne styre uden at gennemføre overgreb, er i dag latterlig størrelse, der prøver at blive store ved at prale med deres pengemængder. Der er ikke nogen i det danske samfund, der kommer til at udkonkurrere Lars Seier Christensen i at prale med at have mange penge. Projektet er fortabt. De konservative har reageret ved at med hård hånd ekskludere alle, der gjorde opmærksom på, at der ikke længere var nogen, der ønskede et borgerligt samfund, der blev regeret uden at skulle genere alle andre mennesker. De har hurtigt og effektivt fjernet al opposition indtil det punkt, hvor kun deres mest middelmådige og ubrugelige tænkere er tilbage. I dette øjeblik oprandt tidspunktet, hvor en eller anden smart type foreslog, at man skulle opstille Naser Khader til Folketinget. Er i sig selv en smuk sag, når nogen opstiller Naser Khader til noget som helst. Manden, der er kendt for at kunne drive et hvert parti til fald. Der er simpelthen ingen, der i de sidste 15 år har kunnet opstille Naser Khader uden at miste stemmer. Vi forestiller os, at vi inden for de næste 8 år vil se Naser Khader opstillet for Socialdemokraterne. Der var en enkelt konservativ, der i den nys overståede valgkamp gjorde opmærksom på disse paradokser. Men der er ikke nogen, der gider at have en mand i gruppen, der hver gang du er ved at fortælle en langstrakt vittighed, råber op og siger, jeg ved godt, hvordan den her ender. Det var Butleren, der gjorde det, som Mads Holger, han må selvfølgelig ryge for de konservative. Socialdemokraterne, de er dygtige til den slags. Her er ikke nogen, der råber op. Har ikke nogen, der siger noget. Der er ikke nogen, der har nogen idéer. Hvilket jo ville underminere hele ideen om ikke at have en idé. Hvis nogen sagde, at vi har ikke nogen idéer, så var det jo åbenlyst, at der var nogen, der havde en idé.
det at kunne udtale, at man mangler idéer, er jo et tydeligt tegn på, at man i hvert fald har tænkt et eller andet. True to form, så afholder Socialdemokraterne sig såre fra det, der lover i stedet, at de vil holde Venstre-regeringen ved magten, på trods af, at den er et absolut mindretal. Hvordan kan det nu være? Min påstand, en beskedne påstand er, at det er fordi Socialdemokraterne udgør reelt det nye konservative parti i Danmark. Det ideologiske felt for deres virksomhed er opretholdelsen af en vi er rige, men vi vil gerne have ro i samfundet. Det er et løfte om, at vi kan blive ved med at føre den linje, som vi fører, det vil sige, at vi sælger alt, hvad vi har. Vi giver væk til rige mennesker andre steder, men vi opfører os i hvert fald som om, at vi ikke gør det. Heroverfor har vi den borgerlige lejr, der praler med at ødelægge ting. Det er trods alt bedre for den, der ikke tænker, ikke at prale med det, man gør, når man ikke tænker. Den her korte introduktion skal præsentere ideen ideologi. Vi vil vende tilbage til emnet en fremtid